trøste jer lidt med det her kars. Yes. Og det er så havreplanen. Hvad? Jeg glæder mig til at se det. Det er jo en stor oplevelse, der venter mig, og forhåbentlig også alle de andre. Den var virkelig fantastisk. Jeg blev meget rørt af den. Især til sidst, altså præmieoverrækkelsen. Jeg ville ikke tro, at den var så spændende, fordi jeg vidste jo godt, hvordan det ville ende. Men jeg blev meget rørt af det, det må jeg sige. Jeg fik tårer i øjnene. Det var meget bevægende.